Isabella, kom. Skal du hoppe? Hop. Skal vi løbe? Skal vi løbe? Ja. 1, 2, 3, løbe. Kom. Løb igen. Jo. Nej. Ja. Ja. Vi går lige der. Det gør vi. Ja. Skal vi finde en toilet? Okay. Ignortafik. Legeland. Jibilla. Inooraq Enoksen Isiginnaarluarisi. Isudullarnu.
aatsaat Inooraq Enoksen Isiginnaarluarisi. Ja. Kan du sige, at jeg filmer dig? Så fluerne ikke, så myggen ikke skal bide dem. Ja. Ja, hest. Ikke så meget. Så. Illutaasit ulausen. Ja. Sæt dig ned ordentligt. Sæt dig ned. Ja. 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 Gå en tur. Jeg skal lige filme dig. Skallerup. Ullormut kiisarnermini pikkorinneroqaaq amma sinilarni koriarmi massak eqqissiivillutaasit periarami torsami illugu ilagut allakkorput takaniput kiissarsuatarput eqqissiimeriarami liarmi amma ja der kommer flere biler ikke? Ja, vi går herover. Lige bagved hesten. eqqissiivillutaasit Inooraq Enoksen Isiginnaarluarisi sikutoriarlutalu angerlajaarusulluniaasit ja savaningani villassavaa ja jeg kører lige hen til Liam. Ja, det er fint. Vi kan se bondegården lige om lidt. Hvad for det? Bondegården. Bondegården, okay. Det er ikke ret langt. Vi er der snart. Ja. Er det ikke dejligt? Far, du skal løfte mig. Nej, jeg kan ikke løfte dig.
Nå. Ja, det har en god hest. Ja. Du skal lige gå en tur. Jeg vil komme læren. Nej. Dygtig. Sjovt. Hvad hedder det? Sleipnir. Vil du gerne holde den der? Ja, dygtig. Far, men du skal holde den. Du kan lige holde. Jeg skal ikke holde den. Undskyld. Hvorfor du kaster det, far? Den falder ned. Rampen, eller skal vi bare tage med det? Det ved jeg ikke lige. Skal vi prøve at ramme den? Jeg tror, det går lidt bedre med rampen. Nej, nu er den til at lave. Det er så. Gå lidt væk fra hesten. Ja. Du skal lige blive her. Gå lige til Anna. Gå lige til Anna. Hesten skal derover. Så skal du have en ridehjelm på. Jeg vil låne den. Det må du gerne. Du har også lånt den med. Færdig. Dygtig. Ellers så har jeg også en med. Ellers skal din far gå med dig. Det kommer. Så kom. Du har også røget selv, ikke også? Du er så dygtig. Der er lidt. Har du reddet? Histi. Ja. Hej Liam. Du har reddet på en hest. Isabella. Masakut. Ili ka on niya klaimla. Kom. Vi skal være herinde. Lige med Ullormut pikkorinneroqaaq. Utiaarpugut mange Isabella abubat. Det vil lukke mig på. Under pikkorin. Liam har reddet på hest. Ja, pikkorin. Var det sjovt? Var det sjovt? Du har reddet derovre. Eller det går rigtigt. Nu er den nok bare. Eller hest. Hvis vi kommer binga sungon med liu hitsaqattaassaput. Ateqarpunga. Histit Inooraq Enoksen Isiginnaarluarisi histit. Oqaluttua sartaqalaarami angelmanneqqin. Angela tisaqqiliu. Hej. Ja. Ja.
Ja. Ja, det gør. Hvor er han god i dag. Ja, det var godt i dag. Ja. Hvad skal det ikke ende med? Ja. Hej, hej. Hej, hej. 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 Lige om lidt. I lag. Aatsaat. Amma. Kom. Du skal med mor. Du skal med mor. Nana. Suka semua menyakan nasi. Ami atu cina suat. Ikan. Pas Dji, Amma. Amma. Sådan der. Amma. Dji. Hej Liam. Nå, sudah. Tinggal tak file kaktelah dunia mereka kami kungin demi usia persis malam. Isiginnaarluarisi. Isimbelah kedua banyak kerja apa di sini. Kemudian sisanya aku juga filmnya apa? Ya, mesti kamera canggih. Ya. Kom Isabella. Istaqilaanni gakku. Pausu sini ke pikkorinneroqaaq. Ini sitsinniam pikkorinneroqaaq. Sisortu takana. Isabella, kom. Amma. Sudoppen. Is. Ja, jeg har også is. Nå. Ja. Isabella, hvad har du? Ja. Hvem er det, du har med? Hvem er det? Hvad hedder det? Sky. Og Liam har også. Hvad hedder ham der? Kan du huske det? Jeg kan heller ikke huske det. Lad det dog fyre lidt andet. Sikutoriarlutalu. Sikutoriarlutalu. Angerlajaarusulluniaasit. Lad Liam. Ja. Kan du være med i morgen? Ajunngeqaarput. Det var i morgen, du skal Ullormut. Der må du naaginaqaarput eqqissiivillutaasit. Liam eqqissiivillutaasit. Der sikutoriarlutalu Ullormut. Ullormut pikkorinneroqaaq eller? Liam, du har reddet hest i dag. Hest? Nej, støt. Ja. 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 Vi har filmet det.
Ullormut, Pikkorinneroqaaq Enoksen Isiginnaarluarisi. Aqaamallugu simskotam kommentaarusukkussi. Diilorusukkussiu. Pangarusuarlikkussisaqattarnikugutis. Annikituaranguani taamatu ikkussillataagинарпуга. Арнингитсунгуани пуллериалаагинарлу иккусортарпукка. Имату эди катиториуссуарнеру тоққаанерлуиллу. Аернанги илуа пиффисеторнарани. Yes. Softast mamasa. Slit. Slit. Man har kun 2 kollegaer. Amma.